Jo, altså, det er Hammond her, og i dag så vil jeg gerne lave en reaktionsvideo på mine gamle videoer. Og nogle af de her videoer, jeg viser jer, de kan faktisk ses på min YouTube-kanal, Commentator Boy. Og det sjove er jo, at det her, det er faktisk blevet inspireret af Spilministeriets 21. julekanal-afsnit, hvor at det har reageret på deres første videoer på YouTube. Eller på, undskyld, de første videoer, de har lavet. Og lad mig prøve at vise jer den her del her. Den er mega fed. Læg mærke til hænderne. Altså, nu har læg mærke til Natalies hænder som live. Og, og Thomas er sendt der. Der. Det der! Det der! Det der! What the hell? Vi ses! Oh my god. Det var genialt i hvert fald. Men der kommer længe ned i beskrivelsen, hvis vi tjekker dem ud i hvert fald. Den er mega fed. Så. Okay. Lad mig se på min egen video her. Men faktisk, lad mig komme med en lille hurtig baggrundshistorie. Det første video, jeg har lavet overhovedet, det er faktisk den her. Hvordan man optager spil fra tv på computeren. Mærkelig titel også. Men dengang, så var det, jeg gik på HTX eller sådan noget der, så var det jo, at jeg lavede den her video, hvor jeg gerne vil vise jer det, og det var faktisk genialt tænkt dengang, fordi at man skulle ikke bruge programmer, eller undskyld, man skulle ikke bruge nogle Algato eller en psykopatprogram til at kunne gøre det her. Det var bare en stationær og et program, som hed Cinema Studio eller et eller andet. Det kom i hvert fald, I kommer til at se den lige om lidt så alligevel, så. Men det var mega fedt i hvert fald. Og før det, altså før Commentator Boy, så var det faktisk The Commentator Man. Det hed den gang. Den hedder Gone for Good nu, men det var en gammel YouTube, jeg lavede, og jeg ved ikke, hvad jeg lavede på den, helt ærligt. Jeg kan ikke huske det. Det er længe siden. Men den er lavet i 2008. Det er lige efter noget nytår. Så det er faktisk før 2007 også, før Google købte YouTube, så var det faktisk, at jeg lavede animation music videos, eller anime music videos, hvor jeg tog noget anime, og klippede dem sammen, eller i sammenhæng med en musik. Og det var faktisk ret interessant, og jeg fik over 100.000 seere eller sådan noget, det var helt åndssvagt. Men det fede var, at jeg var ekstremt populær dengang, men desværre så er det jo, at jeg fik copyright strikes på dem, fordi at det er ulovligt at lave, eller bruge anime og bruge musik, så derfor blev den slettet, så derfor så er den væk nu. Men jeg har stadigvæk en anden YouTube-kanal, hvor jeg laver en AMV'er, som I kan se link ned i beskrivelsen til, hvis I tjekker den ud. Men i hvert fald, this is my YouTube history. En gamle video i hvert fald, de er der. Så lad mig prøve at finde den gamle video, jeg havde. Hvor den er der? Sådan der. Det kan faktisk ikke være bedre kvalitet end det her, men lad os prøve at se den. Lad os prøve at reagere på den. Og I, selvfølgelig så kan I jo se alle de her videoer her. Det er jeg har også opdateret den faktisk. Her i dag vil jeg gerne lige lave en hurtig opdatering. Jeg prøvede at opdatere hele tiden med det. Gang, som jeg sagde før, så er jeg i gang med at lave nogle anmeldelser. Og derfor vil jeg gerne lige vise, hvordan man ligesom kan optage de spil, man gerne vil finde. Det første, man gør, det er, at man tager konsollen. Og i mit tilfælde vil jeg så bruge Wii nu. Jeg vil bruge Wii her, og så kan man bruge de her tre. Det værste, det var, jeg kunne simpelthen ikke forklare det. Det var så åndssvagt forklaret. Dem skal man så sætte ind i computeren. Og det skal så være i stationen, selvfølgelig. Selvfølgelig! Nu ved jeg ikke, om man kan se det, men altså, selvfølgelig så skal den gule passe til den gule. Og den røde skal passe til den røde, og så videre. Det fede var, at, eller det irriterende, det var, at det kan ikke være bedre kvalitet. Det var en kæmpe, ordentlig syg kamera, jeg havde. Men den optog ikke god kvalitet. Det var kun det der. Nu findes der de små kameraer der, som optager HD-kvalitet. Det er helt åndssvagt. Nu ved jeg ikke, om man kan se det, men altså. Nu prøv at se det her. Når man er til computeren, så skal man også have et program. Nå, det er til at kunne optage tv-film eller sådan noget i den stil. Men tv-film og i mit tilfælde, det hedder en PowerMedia. Nej, PowerCinema. Ja, det var det, det hed. Men det var det, jeg brugte. Men der findes andre programmer til det nu. Jeg var prøve at spørge frem. Men ja. Men altså, hvor man putter flere stik i en samme container. Container? What? Jeg prøvede at lyde smart ved at bruge engelsk. Jeg ved ikke hvad jeg tænkte da. Men jeg tænkte sikkert, det var bare genialt, fordi jeg kom med en ny metode, hvorpå man kunne optage fra TV'et af. Og det var ikke, det behøver ikke at være spil. Det kunne jo være TV-programmer, det kunne være film, det kunne være alt det, der var på TV'et. Det kunne komme ind på computeren, men det kunne det så ikke.
Det var dengang, det var det, jeg tænkte dengang, men det kunne det så ikke jo. Fordi at den optager jo fra Wii'en af, hvis man tager Wii-stikken ind på computeren. Så. Men det var i hvert fald ret smart alligevel, på den måde, fordi så kunne man tage en PS3-stik for eksempel, og så sætte den ind i computeren for eksempel, og så optage på den måde. Det var ret smart, og det behøvede jo ikke at koste en bondegård. Altså, det var ret genialt, synes jeg i hvert fald. Så, det var den video der, og selvfølgelig så kan I jo se det, den video der, som er på min YouTube-kanal. Men lad mig lige prøve at vise jer de kommentarer, der er til den. Fordi jeg står her sådan, like, fucking gay. What? Hvad er det for en kommentar? Men ja, altså, jeg kan huske alle de her videoer her, alle de her kommentarer, der var. Du er sådan, hvordan gør jeg det her? Hvordan bruger jeg det her? Og hvordan virker det med det her? Og hvordan gør jeg det her og det her? Det var sådan ekstremt mange spørgsmål, og jeg var helt vild. Altså, jeg var ekstremt glad for, at folk, de ligesom kommenterede på mine videoer. Fordi at de gerne ville have min hjælp og sådan noget. Jeg følte, som om jeg havde en formål med mit liv nu, fordi at jeg hjalp folk hele tiden med det her. Og der var også en anden kommentar her, der sådan hedder, fucking gammel lortcomputer. Tak, men tak for hjælpen. What? Det var sådan en mærkelig video. Men jeg elskede det. Jeg elskede det. Hvad er det for en baggrund? I don't know. Men ja, altså, jeg synes, det var sjovt. Jeg synes, det var en fed video i hvert fald. Men det næste video, jeg lavede, det var faktisk Super Smash Super Mario Galaxy Tour anmeldelse. Det var så ret svært lavet. Men læg mærke til det her. 2009, juli, ja, juni, 25. Jeg har lavet 5 videoer på en dag. Jeg uploadede 5 videoer på en dag, som er mine allerførste videoer. Så det er derfor, jeg måske siger sådan, som jeg sagde før-agtigt i den her video her. Det er derfor. Så, lad os se den her i hvert fald. Hej alle sammen, og velkommen til Snyd.dk's anmeldelser. Jeg er The Master. Og her i dag vil jeg gerne anmelde... The Master, det var min gamle YouTube-navn. Eller ikke YouTube-navn, undskyld. Min forum-navn. Eller avatar-navn. På Snyd.dk. Det findes stadigvæk faktisk. I kan tjekke den ud. Snyd.dk. Spil det her spil, så er I nødt til at bruge både Nunchuck og Wiimote. Husk det. Så der er ikke nogen alternativ vej til det her. Det der, det er sådan svært. Easter eggs, hvis du ikke ved, hvad det betyder, så er det sådan en ting. Jamen, det var et ret godt tip, faktisk. Lige mine ord, Mario. What the fuck? Men det er det, så jeg prøver at forklare, hvad egentlig spillet handler om. Det er ikke en anmeldelse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder en anmeldelse. Det var en tur, fordi jeg prøvede at vise spillet frem. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg prøvede at lyde smart. Det var jeg slet ikke. Det var jeg slet ikke overhovedet. Men det var sådan... Jeg i hvert fald... Så hopper man også, tog man på ben. Jeg forklarede, hvordan man gjorde forskellige ting i videoen i hvert fald. Men det var bare en svært lavet i hvert fald. Men lad mig prøve at vise jer del 2 af den her. Fordi så var det, at... så var det jo, at jeg kom med en sådan video med mig selv til sidst, jo, hvor jeg ligesom gav karakterer. Fordi jeg troede, det var en anmeldelse. Men man kan se her... Og det var sådan, jeg tror faktisk, det var mig selv, der optog det her, så ligesom lavede et redigeret video. Så det var sådan, som jeg lavede. IGN, 10 ud af 10. Gangsterspil. Online mode. Hvad fanden tænkte jeg dengang? Det er der jo toren faktisk. Der er der multiplayer. Det er sjovt faktisk. Det er sjovt faktisk, når man tænker over det, så er det faktisk her for senere tidspunkt, så er det jo Wii U, den er udgivet. Og der var det, der kom en online mode til det jo. Det er faktisk ret interessant. Kæmpe mod hinanden i Mario. Det var fordi, jeg tænkte på Smash Brothers, sikkert. I don't know. Det var det for den gang. Jeg håber, at I vil kigge mere på min hjemmeside, som hedder projekt-spil-internet.blogspot.com. Og husk også at se på Snyd.dk's hjemmeside. Wow. Ja, det er så åndssvagt lavet. Men prøv at se mig, mand. Jeg ser så åndssvagt ud. Det er så åndssvagt lavet. Jeg ved ikke, hvad for kommentarerne er der på. Ja, det er god på at lave en film med det. What? Jeg hader Deep Dark Galaxy og det sådan. Fuck du helt fra en dag. Ja, det er utroligt dårlig anmeldelse. Du har ikke engang overforberedt til det.
jeg er helt enig. Jeg er helt enig, jeg er åndssvagt. Jeg er så dårlig til at lave den. Jeg beklager. Men jeg er blevet bedre til den faktisk, siden sidst. Det næste er faktisk, Super Smash Brothers. Så den skal jeg lige prøve at se. Det er 2'eren, undskyld. Hvor er 1'eren? Der. Der er ikke en bedre kvalitet. Og velkommen til Snyd.dk's anmeldelser. Jeg er The Master, og her i dag vil jeg gerne anmelde en spil til Nintendo Wii, som hedder Super Smash Brothers to Brawl. Super Smash Brothers to Brawl. Oh my god, man. Jeg hader det. Så, lad os bare komme i gang. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg hopper også lige. Det værste, jeg optager. Jeg optager med skærmen. Jeg tager skærmen. Og så så kommer der altså ondskab. Hvor de laver noget uhyggeligt med, at der kommer nogle robotter, og så skal man ligesom løse en gåde. Løse en gåde? What? Og i mellemtiden, så møder man så flere og flere karakterer. Så sådan er sådan historien. Men lad os så komme i gang. Og ja, lige inden jeg starter, så skal I lige vide, at de her taster, det er højre og venstre tasten. Okay. Så skal man styrer man med dem her, og så slår man og sparker, og laver specielt med de her to. Oh my god, jeg failede. Jeg brugte et tripod til det faktisk. Det til at kunne optage det med, og så var der den her kæmpe kamera der, som jeg lavede ovenpå, som jeg optog det med. Jeg er så også lidt dårlig til det, det er helt åndssvagt. Lad os så komme i gang. Okay, den her spil, den består af nogle flere dele. En solo, hvor man spiller alene, eller sammen med en anden, eller spiller mod hinanden. Groups, og så wifi, hvor man spiller over nettet. En vault, pengeskab, kalder jeg. Pengeskab kalder jeg den. What? Hvor man kan samle sine trofæer og stickers, klistermærker. Hvor man så kan opbygge sin egen karakter på en måde. Options, det er indstillinger. Og data, det der, hvor alle filmene og de andre ting kommer fra Adventure Mode. Jeg kan simpelthen ikke forklare det. Adventure Mode, det handler... Og det sjove er jo, det er jo ikke en anmeldelse som sådan. Det er jo en... Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte en tour. Det var i hvert fald en interessant måde at anmelde spil på, faktisk. Det var en ny måde. Fordi jeg har ikke set generelt anmeldere, eller let's players, eller walkthroughers, lave den her type video før. Hvor at, de laver video på den måde der, hvor at, de redigerer i den, og så er det, de for eksempel forklarer, hvad der sker i videoen, eller sådan noget der. Det var mere en tour, spil, gameplay med det. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte den tour. Det var en sjov måde i hvert fald. Jeg synes, det var sjovt at lave den. Men lad mig prøve at vise at den her video her, der var det, at dengang, der var måtte videoen jo ikke være mere end 10 minutter lang, derfor var det en del i flere dele. Så derfor er det på de der 10 minutter der cirka. Men lad mig prøve at vise jer den sidste del her, hvor jeg giver karakter til den. Jeg hader at spille overhovedet. Altså, det er sådan noget, ja, vi skal godt bruge det, så What? Hvad sagde jeg der? Hvad sagde jeg der? Og jeg faktisk 10 ud af 10 vil gerne give den, fordi den er, det er noget, det nyeste, synes jeg, altså det er noget, man er must, det er sådan noget, man må spille, uanset om man hader at spille overhovedet, altså det er sådan noget, ja, vi skal godt bruge det, så håber jeg i hvert fald, I kan lide. Ja, det var så det for i dag, jeg håber, I kunne lide videoen her, det er den første gang, så tag lidt roligt med kommentarerne, men hvis I har ris eller ros, eller... Hvad er en almindelig kommentar, I vil give mig, så husk at lave en kommentar dernede. Eller gå ind på snyd.dk/forum og lave en bruger derinde. Og så kan du chatte derinde med os andre. Så, hej. Altså, oh my god, man. What the hell? Altså, jeg var bare en tumpe dengang. Jeg var dum dengang. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle lave videoer dengang, men jeg lavede mig alligevel. Jeg synes, det var sjovt. Så, mange tror måske, at det er Michael Jackson-videoen, der er den første, men det var det så ikke. Det er det jo ikke, som I kan se. Det sjove er også, at den her 11.000 ser det helt åndssvagt. Det var fordi, da den dag Michael Jackson han døde, så var der sådan like, et chok-moment for mig. Altså, jeg tænkte, what? Hvorfor døde han? Det var mærkeligt, synes jeg. Altså, jeg var ekstrem Michael Jackson-fan dengang, og det er jeg stadigvæk. Altså, rest in peace, man. Altså, jeg synes, det var en nyhed, jeg gerne ville have givet til alle jer derude. Jeg synes, det var interessant at lave videoen og sige, jo,
Michael Jackson er død, det skulle da være trist, og det er sådan, men jeg skulle ikke grave over det, men stadig ikke, altså, jeg synes, det var sjovt, og der er rigtig mange mærkelige kommentarer i den også, det var rigtig sjovt. Så, det næste, det er, Second Mickey, en quest for Barbara's Treasure, som jeg har lavet en anmeldelse på, så den kan jeg også lige se her. Den første del, der blev jeg faktisk bedre til at lave anmeldelser, faktisk. Det synes jeg også, at I burde se, jeg er blevet en del bedre til at lave anmeldelser. Og det sjove er faktisk, at jeg prøvede at forbedre mig hele tiden, så jeg prøvede at ligesom at strukturere det med at lave en script og sådan noget der, men det var ikke sådan det bedste script, det var sådan, hvor jeg lige skrev nogle noter ned og sådan noget der, hvor jeg så prøvede på at sige det. For eksempel, at Second Mickey's Quest for Barbara's Treasure, det havde jo en, det var Capcom lavet, som havde lavet det med Make Cry og sådan der. Det var sådan noget, jeg skrev ned, for eksempel. Selvsagt, og velkommen til Snyd.dk's anmeldelser. Jeg hedder Master, og her i dag vil jeg lave Master, det var mit navn på forummet i Snyd.dk. Barbara's Treasure. Og det er så Capcom, der har lavet den her spil. Og jeg mener, at de har lavet spil, som... Du skal sige, at jeg gør det. Devil May Cry, Okonami. Og der fucker jeg allerede under der, der siger, Okonami. What the hell? Jeg tror, den hedder Okami. Jeg ved, den er ting der. Som er for rigtig flot, faktisk. På en måde har jeg også lavet en comeback med Wii-konsolen her. Med at de har lavet sådan nogle spil her. Jeg kan gerne forklare det ordentligt nu også, hvad fanden laver jeg. Jeg er dårlig til at forklare, jeg undskylder. Men her, det handler så om Zack, som... Men der var jeg bedre faktisk til at forklare historien og sådan noget. Der havde jeg et script på en måde, hvor jeg skrev stiknoter ned og sådan noget, hvor jeg sagde, hvad det handler om og sådan noget. ...som forvandler forskellige dyr til brugbare ting, som man kan bruge videre i spillet. Og det gælder som at bruge sin hoved til at kunne... hoved. ...ligesom gennemføre de Impossible her Adventure Game. Det forklarer, jeg siger ikke engang, hvad det er. Impossible Adventure Game. Det spiller virkelig meget. Og jeg tror, der er ingen kommentar på dem overhovedet. Det var fordi, jeg lavede dem på Snyd.dk på et tidspunkt, hvor jeg lavede anmeldelser af spil. Og dengang, der var det, jeg var ekstremt dårlig til at lave dem. Jeg klippede en del i det, faktisk. Eller det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg klippede ikke. Men det gjorde jeg i nogen af dem. Jeg klippede jeg i dem. Men det fede er, at jeg holder mund nu. Altså, nu ved jeg, hvor meget jeg havde... Hvor dårlig jeg var til at lave... til at lægge min stemme ind over det. Så derfor, så var det bare, at jeg sådan startede med at snakke. Holdt min mund. Og så var det, jeg snakkede til sidst bagefter. Men det her, det var sådan en tour-anmeldelse også, jeg lavede. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte en tour. Men det var sådan en ny form for gameplay, let's play-agtig, jeg ville lave i hvert fald. Hvor jeg ikke spillede gennem det hele, men bare spillede det. For at vise jer, hvad er det for nogle ting, der var i spillet. Men lad mig vise jer tour, del 2 også. Fordi der var det også, at jeg havde... jeg kom jo også med nogle forskellige... Men det hedder ikke Easter Eggs eller noget, men... Altså, men... Har det og ja, det der også. Og det jeg ved ikke hvorfor, det var så åndssvagt dårligt, det der er lavet. Med ringklokken. Og... Jeg kan tage sådan noget mere. Men nu til mine pointe, jeg vil give. Men i hvert fald, lige inden jeg giver pointene der, så vil jeg sige også, at... Men det hedder, jeg kom også med... Jeg snakkede også meget omkring, hvordan... hvad for nogle hemmelige og sjove ting, der var i spillet også. Det var også fedt i hvert fald. Og nu snakker jeg også dårligt selv lige nu, det er sådan set. Jeg vil gerne lige give den her spil 10 ud af 10. Høj, F-I-G-N, mand. Fordi at, det er ikke en helt almindelig strategispil. Fordi det her spil, der handler... Strategispil? Om, inden man handler. Fordi hvis man... hvis man kommer til at dø i det her spil, så skal man starte helt forfra igen. Og det gider man altså ikke, fordi når man er ikke noget så langt. Så og så har der også den der 3D, men med et tegnefilms-agtigt noget der. Og det synes jeg faktisk, det ser meget sjovt ud. Tegnefilm. Og det synes jeg også, det ser flot ud, fordi det passer virkelig godt til det. Oh my god, man. Hvorfor er jeg så dårlig til det? Så derfor 10 ud af 10. Og det var så det for den her gang. Jeg håber, I kunne lide den her anmeldelse. Og husk at gå ind på snyd.dk. Og som står over på højre side. Og også gå på min blog, som også står på højre side. Så vi ses. Det sjove var faktisk, at dengang i YouTube, der var det jo på højre side, alle de der ting der. Så det er fuldstændig ligegyldigt, det der nu. Men ja, jeg synes, jeg kunne lide den. Og det er sjovt, at der ikke er nogen kommentar på dem, faktisk. Men ja, jeg synes bare, det var så åndssvagt lavet. Jeg kan huske, at jeg lavede det her også. Der var da jeg lavede en video, hvor jeg snakkede omkring, hvad for nogle spil, man kunne have... hvad for nogle spil, man kunne erstatte for SingStar, Dance Dance Revolution og Guitar Hero. Så var det de her tre spil her.
Det var faktisk en ret god video, synes jeg. Og i den her omgang, men problemet var, at der var copyright i den. Så jeg satte den som privat. Og det ene er, det er Singstar. Det andet, det er de der dansemodder. Dance Revolution spil. Og så er der Guitar Hero. Den første, jeg gerne vil vise jer, det er så, hvordan man kan erstatte Singstar. Og det gør man så med at installere Ultrastar Deluxe. Og jeg vil helst ikke jeg har spillet også musik på den, så jeg vil helst ikke, hvad hedder det? Jeg vil helst ikke lige, det hedder, jeg vil helst ikke lige afspille musikken her, men bad demonstration. You have no idea of this. Okay. Dårlig anmeldelse, altså. Det var i hvert fald også en tutorial video, jeg gerne ville have lavet til jer, hvor at man kunne komme med nogle gratis spilalternativer, altså. Det var en video, jeg synes, at jeg var stolt af faktisk på det tidspunkt, fordi at jeg kom med noget gratis og lovligt hele tiden. Dengang jeg lavede videoer, så var jeg irriteret over, at folk hele tiden blev slettet på grund af, at de lavede noget copyright hele tiden. Og det var så åndssvagt. Så derfor, så var det, at jeg hele tiden ville hjælpe folk med at komme med noget gratis og lovligt musik og spil og programmer og sådan noget der. Og bare komme med mine meninger generelt. Og det synes jeg var ret interessant. Så nu er sådan, det er generelt det, som jeg har lavet. En aller sidste ting, jeg vil vise jer. Måske. Det er min Tomb Raider hack. Eller ikke hack, undskyld, Tomb Raider snydkoder, jeg har demonstreret. Så det synes jeg også, I skal se. Prøv at se den her intro, jeg også har lavet til snyd.dk. Og det er sådan noget der, som Jørgen havde mega meget, hvor man spiller gameplay eller sådan noget. Det er sådan svært lavet. Det havde han. Det havde jeg også. Men jeg lavede den, jeg synes det var sjovt at lave den. Jeg lavede den med Windows Movie Maker. Alt det her, det var Windows Movie Maker. Windows Movie Maker Mix. Det er true. Det her, det er... Jeg ved det ikke. Ja, jeg synes bare, det var sjovt. Og så var det, at jeg ikke snakkede i den, men man kan stadig høre den der virkelig pivede lyd der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg slet... Hvorfor jeg ikke sat på mute i stedet for, men det var så åndssvagt. Men jeg kan lige prøve at se, hvordan... Der. Det er min lillebror faktisk, der spiller her. Det er min lillebror, der viser de fingre, der man ser optager, og så gør den det selv nemlig. Hvor jeg trykker. Det er min lillebror, der trykker. Men man kan se her, hvordan man gør det. Men det er også dårligt demonstreret, og så trykker man på det der. Det var også svært lavet. Og så står bare der, jeg var chill, man. Og så optager jeg skærmen. Wow, ikke? Det var virkelig... Du var slet... Du var... Jeg er ikke over for det. Og så det værste... At jeg mener, at... Nej, det kommer der ikke. Men det værste, det var bare, at... den der intro der. Og jeg optager tv-skærmen. Det var så åndssvagt lavet. Jeg ved ikke hvorfor jeg gjorde det. Det var nemmere i stedet for at bruge computeren til det. Jeg gad ikke at bruge tid på at tænde for computeren og bruge computeren og så optage det der. Det gad jeg altså ikke. Så. Men i hvert fald, jeg kan se nogle af de gamle videoer, jeg har lavet i hvert fald. De andre videoer, jeg kommer med, det er faktisk nogle videoer, hvor jeg vil have sådan tutorial videoer og vlogs og sådan noget der. Hvor, det er faktisk det, der bliver mere og mere populært nu. Altså, og jeg prøvede at finde andre videobloggere, som jeg synes var sjovt, og jeg kom med mine holdninger og sådan noget der, som jeg gerne ville have udtryk til folk. Nå, jeg prøvede det her, tæk den her ud. Og det var også en video, jeg optog, som var mega sjov at lave. Nu skal jeg se, om jeg kan... det der, der var musik på, hvor jeg var optaget, var der mega meget sne i hvert fald. Der var også en mere. Hvad er det? Den der. Nå jo, den her. Den skal jeg også se. Den er også rigtig dårlig, fordi at jeg ved ikke hvorfor det lagger mega meget. Jeg tror YouTube har gjort et eller andet med den der video der, fordi det laggede ikke, da jeg uploadede den første gang. Hvor kampen der. Men kom igen, Danmark. Men i hvert fald, jeg vil i hvert fald lige vise jer de her to videoer her, inden jeg afslutter, så håber jeg, I kunne lide dem. Men også selvom jeg sætter på HD kvalitet, så lækker det, jeg ved ikke hvorfor. Prøv at se, det lækker mega meget. Det var den gang, hvor et Danmark spillede mod Japan i VM. I fodbold. Jeg synes, det er sådan er... Oh shit, no. Men sådan er børn nu om dagen. Det er sådan noget, hvor de gerne vil frem i tv eller sådan noget. Så de siger, hey, hvordan gør det på YouTube?
Du, dengang var jeg faktisk var sådan nogenlunde populær, og der var det, at jeg lavede jo den der Michael Jackson-video der, så var det jo meget populær over det. Men jeg ved ikke hvorfor, jeg har jo noget sat den som skjul, eller hvad hedder privat, fordi det lækker, det giver ingen mening at vise den der video til folk. Men den her, den er virkelig sjov at lave. Prøv at høre den her. Det er jo ikke sådan, det er ikke modellig, hva'? Det er det. Det griner. Jamen det er fordi, at han prøvede at komme i Kraks blå bog jo. Så var det, at han gav penge for det i stedet for. Det er jo ikke sådan, det er ikke modellig, hva'? Og så hans øjne. Og så hans øjne der. Det der. Ej. Det griner der. Nå, det griner. Prøv at høre, det griner også. Det var så åndssvagt lavet. Det er 200 kroner! Okay, man. Oh my god. Men ja. Det var sådan set det. Tak fordi jeg sendte med på den her video her. Jeg håber I kunne lide den. Ellers så, ja. Ja. Bare vi ses den næste gang i hvert fald. Peace!